God mandag. Så er det mandag, ny uge. Jeg har to tomme vandflasker. Men altså, man skal selvfølgelig ikke gøre som mig. Man skal ikke begynde at lave 50 vandflasker som der. Så man skal gå ud og købe nogle ordentlige vanddunk. Hvis man har et normalt liv, og hvis man ikke har sådan en økonomi som min, der er brugt totalt sammen og på førtidspension og bistandshjælp eller et eller andet, så skal man selvfølgelig tage ud i friluftsbutik og købe nogle vanddunk. Så på vand, det er mega vigtigt. Man er nødt til at gøre, hvad de muligheder, jeg har. Jeg drikker jo en masse cola, så det er jo så åndssvagt, at jeg bare sælger mine flasker nu. Så jeg lige skal godt have 40 liter vand stående, så tænk på at samle noget mere vand. Så der er altså kun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, der er altså kun 14 liter vand. Det kommer jeg altså ikke langt med, hvis russerne angriber Europa. Og jeg har 20 liter vand, og så mad til mange måneder, og så vand til en uge. Så jeg tænkte på, at man kan faktisk også stille det ude på mit badeværelse. Jeg kunne lige drikke det. Jeg har altså også 7 liter vand her, men det kommer altså ikke så langt med om sommeren at have 20 liter vand. Hvis der sker sådan et, der bryder krig ud, Rusland angriber Baltikum og så begynder at bombe vores elforsyning og vand og sådan noget. Nej, jeg kunne stille vandflasken her. Den der vasketøjskurv kunne stå her. Så der kunne også, de der vandflasker kunne stå her, der er ikke noget varme på lige her nu. Så kunne også stå en masse vandflasker her. Så jeg gør det ikke lige nu. Der her kunne også stå nogle dunke, der kunne også stå sådan nogle 20 liters dunk. Så jeg skal fat i nogle vanddunk. Så, men jeg har kæmpe regninger den næste juli. Jeg har nærmest under 1000 kroner tilbage eller sådan. Så der skal jeg så kunne købe vanddunk i juli. Og mit kassekreditkort lukker her i slutningen af næste måned. Så må lige gøre det her nu, fordi jeg drikker en masse cola hele tiden. Så har jeg købt nogle kartofler, om det er mere for at vise det på video. Køb sådan nogle kartofler på glas, fordi det kan man spise som der. Man vil kunne spise det her koldt med at åbne det der, skære kartoflerne ud, nogle små skiver. Blande nogle bønner oveni og røre det sammen med salt og peber, så det kan man godt spise. Man kan også spise det med chili con carne, det er faktisk. Sådan, der kan være meget, der kan man lave sådan en helt gryde med 3-4 glas kartofler og så chili con carne oveni. Som sagt, man kan, men det kan ikke være den der lille, man kan koge ris i den der, måske sådan en større jerngrød. Så det må jeg smidt ud, så mange jeg har den her grød her. Man kunne godt lune sådan en. Man hældte sådan 2-3 glas kartofler. Og så sådan 800 gram chili con carne, skære dem ud nogle skiver, og så oveni. Og så en gang chili con carne over der. Så har man mad, så har man sådan en krydret mad her. Så man kan sagtens koge ris på stearinlys og sådan en der. Det skal vi ikke gøre nu. Jeg har sovet, 4 timer i nat, fordi jeg lavede flight plan til det der, og airline simspil. Lavede jeg flyplaner. Jeg skal også bage det nogle større krydder og sådan noget, fordi man skal også vaske tøj, så kan en stor krydde, man kunne altså en stor suppegryde, man kan koge vand i, hvis man skal vaske tøj. Man kan vande på sig, kan koge med, i hvert fald lune vandet. Så jeg skal fat i sådan nogle store 20 liters, sådan nogle rigtig suppegryder, sådan nogle store nogle.
Vi kan man få et genbrugsbutik, sådan nogle store grøde, jeg ved ikke, mange liter i sådan en her. Så den er old gammel, jeg ved ikke, hvor mange liter i, der er 10. Jeg tror ikke, der er 10 liter i sådan en, men sådan en stor 15-20 liters gryde, sådan en suppegryde. Fordi man skal også have vasket underbukser, fordi så kan man så koge vand. Man kan koge vand. Til at vaske tøj i, og så sådan en der balje, sådan en der 20 liters balje. Man kan også få sådan en stor, man kan få sådan en stor køleboks. Sådan en stor plastik køleboks uden kompressor, det der af, men de har sådan nogle ekstra store nogle til 5-600. Så tror man kan også vaske tøj, sådan en, der må jeg også holde lidt på varmen, hvis man nu har puttet sådan lidt varmt vand i. 50 grader varmt vand og underbukser og sådan ting, og så hælde det ned til en køleboks og puttede et låg på, jamen så ville det holde vandet, må også holde varme, jo. Så det kunne man, det var lige tænkt på sådan ting. Man kan også, jeg ved ikke om den er vandtæt, det må lige prøve en dag. Må lige prøve om de her er vandtæt. Og man kunne vaske tøj sådan en her. Så vi har nogen i bedre kvalitet. Og lad os fylde noget vand på. Må bruge det der her lige nu. Og der er to flasker her, det er åndssvagt, at der ikke er fyldt vand i. Så, men jer som har et normalt liv, og har penge og har en bil og så, kan jeg køre ud og købe nogle vanddunker. Så lad mig have det bedst med her. 60 liter vand, det er 30 og sådan her, så har jeg 60 liter vand. Så vi kan også stille det rundt omkring, vi kan også stille en stue og så et badevand hos os. Så det bliver opmærksom på, når der bliver frost. Frost så fryser vandet altså. Jeg ved godt, jeg sviner med vandet, men jeg kan godt lige skylle det. Så jeg vil gerne skylle den to gange, inden jeg putter vand i. Så var ikke mere her. Så man kan ikke bruge de næste 2 måneder, kan jeg så ikke bruge 1000 kroner på cola. Fordi jeg har 1000 kroner tilbage næste måned. Og min kasker de lukker, så jeg bliver så nødt til kun at købe rugbrød og toast og lavbrugsarrangement. Købt grøn og pollen de næste 2 måneder. Så mine to kasker de lukker næste måned. 1. august. Så har jeg den der shop, fordi for den forsøger jeg at få ned på 0 kroner nu. Sådan der. Nå, så er der sådan 100 flasker. Jamen så er der jo så 200 liter vand. Men så er jeg 200 liter vand.
Men 50 flasker, så 100 liter vand. Så de kan jo stå sådan lidt rundt omkring. Så de står lige, nu står de her, de skal selvfølgelig ikke stå her for evigt tid. Så jeg tænkte på, at du kan stå ude i mit klædeskab. Så kan godt stå 3-4 rækker der, kan godt stå 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 4 rækker, 7 gange 7, 7, 14, 21, 28 gange 2, det er 56 liter, den står i 4, 4 i bredden der.